tell you that what they think is the best is what you should do. But you should suit the business plan to your business and to who you are. Formålet med en pitch, jamen der er to formål. Du skal, det første er det vigtigste, du skal skaffe dig adgang til en præsentation af din idé. Det du også skal tænke på, det er selvfølgelig en historie, vi fortæller videre. Og jo mere du pitcher, desto større chance for, at der er nogen, der fortæller videre i omgangskreds og netværk osv. Så kan det også være, at den vej, der spredes der, så kan det være, der en, der melder sig interesseret. De er sådan nogle nørder, der sidder derhjemme og kan løse alt fra computer. Den anden gruppe, de har en kæmpe computer, og det er bare noget lort, det ligger. De to her er egentlig potentielt til at hjælpe hinanden. Så det vi gør, vi har en portal, hvor eksperter kan møde brugerne og hjælpe hinanden. Så næste gang, at de enten har et problem, der gerne vil tjene nogle penge på jeres kontakt, så skal de bare sådan computerfænden. Jeg kunne specielt godt lide foredraget fra ham fra Decor. Han var meget specifik i det, han forklarede omkring forretningsplanen. Du har godt lide. Meget realistisk i forhold til selv at skulle implementere en forretningsplan. Jamen, jeg kan helt sikkert bruge de kontakter og det netværk og de mennesker, som jeg har mødt her på campen, til at udvikle mine idéer og komme videre. Komme det næste skridt. Det synes jeg har været rigtig godt her.